Så bliver det jo fredag, og det er jo Fredsgartnerne i Hammel den 11. august 2017. Nu er der jo lige sådan med, at man vil have soldater ved grænsen. Jeg har lavet en video på et tidspunkt også herfra, hvor at soldater på gaden, det nye normale, ja, normalt for et system, fordi det er da der, vi er. Det er et system, når vi er kommet dertil. Altså soldater ved grænsen, og hvad er det næste? Soldater på gaderne i selve København, i de store byerne og så videre. Altså, man skal lige tænke over, hvorfor man gør de ting her. Fordi at mange af de ting, der er skyldt jo sådan set dannelsen af ghettoer i tidernes morgen lidt, hvor man satte folk ud i store boligområder til billige huslejer og sådan nogle ting der. Det var lidt i tiden der med Villa Vosa og Volvo-tiden der, hvor det var så ikke alle, der havde råd til, og så fik man så nogle ghettoer, hvor folk så kunne bo samlet. Og ligesom rundt omkring i verden, hvor de ting sker, så har mennesker det med at samle sig, og det er også meget nemt at få bygget bander de steder. Det sker også, altså jeg tror, vi kan tage USA som eksempel med bander derover, hvordan det også er opstået, hvordan det ene område styrer et område, og så prøver at få indvirkning på det andet område, og hvis det sker, jamen så kommer de andre også svarer igen. Sådan er det med bander, og det er tit på grund af narkokrig. Narkokrig, desværre. Så og det er også til dels skyld i her i Danmark, at der er den verserende bandekonflikt der. Det er selvfølgelig ikke kun narkokrigen, det er selvfølgelig også en del om ære og respekt for hinanden og sådan nogle ting der. Altså der er meget ærekodex også inden for det der, gør du en noget der, jamen så er det ikke at vende den anden kendt til. Så gør man det modsat. Jeg kan kun oplyse de mennesker om, at det er en evig spiral, der altid ender med noget lort i længden, fordi det ender faktisk med at smadre dem selv, der ser det sådan, og hvor systemet kun vinder mere og mere ind, når det er. Fordi at de skal jo oprette orden og lov og orden. Så selvom de er faktisk selv i bund og grund er skyld i det på mange planer, ikke fordi at de skal have hele skylden alene, fordi at der er også mennesker bag det ting, der sker jo. Det er jo også deres valg, hvad de gør. Og det har selvfølgelig også en konsekvens, og det er man selvfølgelig også selv ansvarlig for. Men man kan sagtens lægge nogle ledetråde ud og nogle frø ud til folk, som gør, at de fanges forkert desværre, eller hvor at man ledes ind i noget, der er fuldstændig forkert. Så på de planer der, der er det jo selvfølgelig, at man kan samle, at kan få samlet bander og de ting der, og kan få samlet folk, kan mødes og gøre noget, fordi de også samtidig føler et større pres fra samfundet af, fordi de bliver mere og mere udstødt og sådan nogle ting der, og vi er flokdyr. Så, og så søger man altså derhen, hvor at man anerkendes lidt, og får lidt respekt og sådan nogle ting der. Så det er også en god del med det psykologiske at gøre her. Men det er bare de ting, et system kan vinde på, skal man vide her. Det er det, et system vinder på konstant. Altså du kan tage, lad familie og så de andre der. Jeg skulle til at sige Royal to the Family, det er også en slags band. Men i hvert fald Loyal to Family og så de andre. Det er lidt ligesom i politik faktisk, det der. Altså, du har den ene side mod den anden side. Det er lidt som når, ja, det er altid muslimers skyld, eller så er det de andres skyld, eller og så videre. Det er hele tiden dem og os, dem og os, dem og os. Så får man folk til at slås mod hinanden, og som sagt igen, det er kun noget, et system kan vinde på, fordi det er dem, der skal oprette lov og orden. Og de fleste mennesker gider jo ikke have skyderi af gaderne. Jeg gør i hvert fald heller ikke her. Men jeg gider heller ikke gå ind her, at man bare har bevæbnede vagter og politi, soldater gående på gaden. Altså. Så det er jo lidt et dilemma, de fanger de fleste i, fordi det tror jeg faktisk ikke, de fleste ønsker, men fordi de fleste er bange måske og frygter lidt, jamen så kan de komme til at afgive lidt af deres egen frihed, fordi de tror, at vores system kan give dem en form falsk for sikkerhed. Altså, og det er der, vi er, og det er det, der udnyttes lidt blandt alle, når det kommer til stykke. Og det er jo lidt trist, fordi at soldater ved grænsen, det næste er soldater på selve gaderne, det næste er soldater i alle byerne, mere eller mindre, ikke, fordi det ene skridt tager det andet. Og når man er selv har sparet på politiet, og selv har skåret ned, og blablabla derud, og vil lave nogle hurtige kvikuddannelser på et halvt år, ved du hvad så, så er det dømt til at gå galt. Og det er lige før, altså, at det er jo med vilje, det kan kun være med vilje, man laver sådan nogle ting der, for netop at få de situationer her, så man netop kan få det mere fascistiske system, som man ser bygges op mere og mere og mere, og det er altså ikke bare i Danmark. Så der er en god del grund til, at mange af de ting her sker, og man lod det ske, og det stadigvæk kører. En af de måder, man selvfølgelig kunne formindske det på,
Ikke fordi noget kan stoppes helt. Det er tanker, vi har med at gøre, det kan du ikke forbyde. Du kan ikke forbyde en tanke, det er umuligt. Tror jeg godt, de fleste er klar over. Men det, man kunne gøre, det var selvfølgelig at lette på presse. Det er selvfølgelig at frigive cannabisen. Og nu ved jeg godt, der også findes masser af skummel narko derude, men altså, simpelthen bare frigive hele lortet. Det ville det være det nemmeste. Der vil komme meget mere ansvarlighed ud, også hvad det angår. Plus meget mere oplysning, korrekt oplysning om, hvad det er. Og plus, det nok heller ikke vil være så spændende mere for mange, når det kommer til stykket. Plus, at tit, så starter det jo med, at man måske bare lige skal have en lille klump has eller et eller andet. Og så lige pludselig, jamen, der ser man også andre ting. Ikke? Så man kunne faktisk gøre det lovligt, og så netop dele det meget bedre op på de planer der. Så folk faktisk, i stedet for at gøre noget lovligt, kunne begynde at lave en forretning på det, måske også for dem, der ikke selv kunne dyrke det selv, og så videre. Så det bliver åbenlyst, i stedet for det, der foregår nu. Fordi også med, ikke nok med, at det er så lukket, så er der også masser af dårlig kvalitet på markedet, fordi for mange handler det bare om at tjene flest penge også. Så det er de ting der, at det ene med det andet, når det kommer til stykke, og hvor at et system igen vinder på det, fordi de kun kan komme og forbyde, det skal igennem dem, eller de kan komme og sige, at vi skal have soldater på gaderne. Så en ting, der vil løsne rigtig meget på det, det er simpelthen frigive cannabisen i det mindste. Det er da det mindste, man skal gøre, fordi det er der så mange mennesker, der hjælper, så det vil være alt andet. Det vil være det bedste at gøre. Så dertil så er det jo netop, man kunne gøre det lovligt, så var der faktisk folk med en masse viden derude, og en masse know-how, der netop kunne komme til at stå for de ting her også. Staten kunne stadig også godt selv producere, hvis folk hellere ville købe for dem, og folk kunne også selv producere, hvis det var det, de ville. Helt op til folk selv, men det ville i hvert fald gøre det marked, der er ulovligt i dag, mindre attraktivt. Meget mindre attraktivt, og det er altså noget af det, der holder de der bander i live der. Det er jo det samme, som holder supporterne herinde lidt i live også, ikke? Med alle deres lov og regler. Så er det jo lidt, fordi den største band er jo i realiteten staten, når det kommer til stykke. Ikke? Så de er ikke så meget for at indrømme, det ved jeg godt, men det er de. Det her er så bare supportafdelingerne rundt omkring i landet, det vi kalder kommunerne. Det er lidt undergrounds-grupperne der, du ved, ikke? Så på den måde der er de jo faktisk den største bande, fordi de netop forhindrer folk i og kan gøre, hvad de vil i den forstand, så længe man ikke gør skade på andre. Altså et system skulle kun være der, så længe man gør skade på andre. Så. Men i hvert fald, jeg ved godt, det var en lang snak det her, og der var måske en del emner, der var inde, men man kunne i hvert fald gøre en god del med det med cannabisen, eller med banderne der ved at frigive cannabisen. Fordi at løsningen er sgu ikke at sætte soldater på grænserne, og så få meget mere politi på gaderne. Altså, der skal noget mere samtale med, og så må de der bandemedlemmer også til at indse, at det, der sker, er faktisk også med til at ødelægge det for rigtig mange mennesker der, fordi at der sidder også nogle mennesker derude, at hver gang der sker noget i de grupper der, så er det muslimer, det er muslimer. Mens man netop burde igen, som jeg lige har kommet ind på, at over, man kan tage USA som eksempel, eller bare rundt omkring i verden, hvor der er ghettoer, eller hvor folk er samlet, så er der bander, hvor man vil prøve at styre et område, og hvor andre styrer et andet område. Så det har ikke en skid med religion at gøre, men det er der en del mennesker, der tror i alt det her. Så det burde man også lige tænke over, hvis man er i de bander der, at det, der er med til at køre hadet op, det er en af de ting der. Så prøv at få løst det internt eller andet, du. Og snak sammen i stedet for alt det der, for det hjælper ikke det andet, og jeg ved godt, min stemme måske ikke er det store. Men, og det er ikke engang sikkert, at der er nogen af dem, der er i banderne, hører det her overhovedet, men man kan håbe, fordi at I er også mennesker, I er også familier, og drømmer sikkert om børn, eller har selv børn og så videre. Og tænk på en dag, hvis I kom til at ramme nogen, der var fuldstændig et uskyldigt barn i det her. Det vil være svært at tilgive for jer selv. I hvert fald, det vil være umuligt at tilgive for de fleste i samfundet. Så inklusiv her. Så tænk lige over det, kære med mennesker. Men i realiteten, så vil jeg godt lige påpege, at den største band, det er altså den stat derinde. Undersorterne af staten på munden. De er underlagt. Så den største bande desværre så en del af den største bande. Men du har lige nogle ord her fra Hammelag. God dag og god weekend. Fred nu. Byg bro. Tak. Hej. Nej, tak til mere krig. Peace now.